Da den kolde krig hørte op, havde Danmark et større antal tunge mortergranater liggende på forskellige depoter til ringe nytte. Nu, 20 år senere, viser det sig, at der er en særdeles god forretning i at hente de gamle 120 mm granater frem og bruge dem i Afghanistan. Vi har konstateret, at vi har en masse relativt god ammunition liggende på lager til 120 mm morter. Et system, som vi havde for mange år tilbage, men hvor vi ikke fik brugt det hele. Og nu vil vi godt bruge den ammunition igen, og derfor så har vi købt en tilsvarende morter i dag, som vi er ved at uddanne vores soldater på, og som vi har tænkt os at sende til Afghanistan her til februar. Der findes i forvejen den lette 60 mm morter hos de danske styrker, men det er ikke meningen, at den skal afløses af 120 mm. De to systemer har hver sine fordele og ulemper, så derfor vil vi gerne gøre det, at vi supplerer den. Og når vi gør det, så tror vi, at vi kan bruge mindre 60 mm morter ammunition. Det er nemlig noget, vi ikke har på lager. Så på den måde, så alt i alt, så tror vi, det er en god forretning, vi har gang i. Når 120 mm morteren kommer til Afghanistan, betyder det en voldsom forøgelse af den danske ildkraft og mulighed for at engagere andre mål, end det er muligt at gøre i dag. Der er en rigtig god virkning i den, det må jeg sige. Og det er jo selvfølgelig sådan, at jo større kaliber vi taler om, jo større virkning er der også derude. Men da vi jo har en række forskellige våbensystemer i Afghanistan, så er det jo spørgsmål om hele tiden at vælge den rigtige type. Hvis man skal bekæmpe et mål, hvor der ikke er nogen civil i nærheden, og man gerne vil have en stor effekt, så kunne det her være en god ammunition at bruge. Men det er hele tiden situationen ude, der man bestemmer, om man tager et lille våbensystem eller et større våbensystem. Artilleriet står jævnført det løbende forlig over for at skulle udfase de selvkørende haubitser. Men indkøringen af 120 mm tung morter har absolut intet at gøre med forliget. Nej, det er det bestemt ikke, og det vil jeg meget gerne understrege. Det her er en midlertidig projekt, vi har gang i for at bruge den her 120 mm ammunition, vi har på lager. Det her system har slet ikke den rækkevidde, som vores haubits har. Vores haubits skyder jo op til 18-24 km, og med morteren her taler vi om 5-6 km. Så den kan ikke erstatte haubitsen, det kan den ikke. Det er erstatning af haubitsen, håber vi bestemt, vi får penge til, men politikerne sidder jo lige i øjeblikket og kigger på den sag. Og jeg krydser selvfølgelig fingrene for, at vi får en sum penge, så vi kan få erstattet den og få et system med en lang rækkevidde. Det har mortersystemet her ikke. Før et helt nyt våbensystem tages i brug sammen med aldrende ammunition, foretages der en række test, blandt andet af, hvordan granaten opfører sig i røret, påvirkningen af skytsmandskabet og mange andre ting, som dels har med sikkerhed og dels med virkning at gøre. Jeg kan sige, det er todelt. Altså, for det første så kontrollerer vi selvfølgelig, at den her ammunition, som vi har på lager, den funktionerer efter hensigten. Det vil sige, at den ikke går i stykker, når vi anvender den, men at den har den virkning over for den fjende, som vi gerne vil have, at det stadigvæk virker. Det næste det er, at det er jo et nyt våbensystem, og et hver våbensystem er anderledes. Det betyder så, at man bliver altså nødt til at teste ammunitionen i selve våbensystemet. Så det er en kvalifikationstest af ammunitionen i systemet. Og så laver man det, vi kalder skydetabeller, så man egentlig kan beregne, at vi også rammer de rigtige steder. Netop udsendelsen af morteren til Afghanistan byder på udfordringer, ikke mindst på temperatursiden, hvor Celsius-graderne kan svinge fra godt minus 20 til godt 60 plus grader. Det er jo blandt andet det, vi tester. Altså, da ammunitionen blev fabrikeret i tidernes morgen, så var det fabrikationskravene. De var netop ned omkring de her minus 20 grader, og så til plus 50 grader var det. Og det tester vi jo selvfølgelig, at de holder for det første de krav. Og så går vi lidt længere, lidt mere ekstremt ud. Og der er nogle standaks, som gør, at vi går op på plus 60 grader. Der har vi også konstateret, at den her ammunition har et problem. Og vi ved også godt, hvordan vi så håndterer det problem. Og en af måderne, vi vil håndtere det på, det er naturligvis at sørge for, at ammunitionen står mindst muligt under de her varme påvirkninger. Og så vil vi også placere den på en rigtig måde, således at vi ikke får de her, som vi kalder forsager. For det er det, der sker. Det er ikke fordi, den bliver farlig. Den detonerer bare ikke. Forsøgene har nu varet et års tid, og Per Mørkeberg er mere end tilfreds med resultaterne. Selve forsøgene har været tilfredsstillende. For det første har vi lært en hel masse af det her. Man kan også sige, at resultaterne lever også op til de forventninger, vi havde. Og jeg vil sige, at de lever faktisk mere end op til forventningerne. Når man tænker på, at det er en så aldrende ammunition, så jeg er meget imponeret af, hvordan den funktionerer, den her granat.